Det er dejligt at kunne ønske velkommen til dagens webkirke. Jeg håber, at du sidder godt til rette og er forberedt på at lytte til noget god musik og til en god prædiken. I dag skal vi lytte til Johan Christensen, som vil prædike over en tekst fra Johannes Åbenbaring. Så det er et spændende emne, og jeg ser frem til at høre, hvad hun har at sige om det. Skal vi bøje vores hoveder i en kort bøn, inden vi går videre med programmet. Kære far i himlen, vi vil gerne takke dig for, at vi kan samles og tilbede dig, og at vi ikke behøves at være begrænset af tid og sted, men at vi kan samles og tilbede og nyde og lære noget om dig, selvom det foregår igennem en skærm. Vi takker dig for, at du kan være blandt os, og vi vil gerne have, at du velsigner enhver, der lytter med i dag. I Jesu navn. Amen. Og nu vil vi gå over til et musikstykke. Jeg vil give dig, Herre, min lovsang. Jeg håber, at du nyder den. Til hans stærke fædreham jeg kører.
jeg alt fortæller om alle glæder her, og alt som tynger hjertet ned og volder mig besvær. Jeg beder ham at hjælpe mig, han siger aldrig nej. Så går vi to der sammen, min Gud og jeg. Han vil, at jeg så gerne vil vinde ham en sjæl. Han siger derfor, jeg skal gå som ham og gøre vær. Jeg taler om hans kærlighed, han gav sit liv for mig. Så vandrer vi der sammen, min Gud og jeg. Dagens skriftlæsning er hentet fra Johannes' åbenbaring. Det er den sidste bog i Bibelen, og der er mange spændende og specielle vers deri. Det vi skal læse i dag, det henter vi fra kapitel 4 og vers 8-12. Der står her: De fire væsener havde hver seks vinger, fulde af øjne hele vejen rundt og på indersiden. Og de siger uden ophør dag og nat: Hellig, hellig, hellig er Herren, Gud den almægtige, han som var og som er og som kommer. Og når de fire væsener giver pris og ære og tak til ham, der sidder på tronen, og som lever i evighedernes evigheder, falder de 24 ældste ned for ham, der sidder på tronen, og de tilbeder ham, som lever i evighedernes evigheder, og de lægger deres kroner ned for tronen og siger: Værdig er du, vor Herre og Gud, til at få pris og ære og magt, for du har skabt alle ting. Af din vilje blev de til og blev skabt. Jeg håber, at du vil nyde de ord, der kommer fra vores prædikant i dag. Tak. I disse uger er den sidste bog i Bibelen, Johannes' åbenbaring, vores fokus. Da jeg blev spurgt, om jeg ville tale over en bestemt tekst, den tekst, som vi lige har hørt, Johannes åbenbaringen 4, 8-11, der blev jeg lidt bekymret. For åbenbaringsbogen har altid været et mysterium for mig, og jeg indrømmer, at jeg kun har fokuseret på visse dele af den, som jeg synes, jeg kunne forholde mig til, såsom de sidste kapitler, som omhandler Guds kommende fredsrige. Det er meget smukke kapitler. Ofte er det sådan, at det, man føler sig lidt skræmt af eller sky over for som voksen, det er noget, man har mødt før. Måske i sin barndom. Og som satte nogle spor, måske nogle lidt negative spor i ens bevidsthed. Jeg tror desværre, at det der med åbenbaringsbogen, det ligger lidt ind under den sektion i mit liv. Jeg husker nemlig, at min mor, Hilma, som var en meget trofast og god kristen, hun tog mig med til offentlige møder, hvor taleren viste mange lysbilleder, både om en mægtig stor statue og nogle uhyggelige dyr, som i mine øjne så meget farlige ud. Jeg fandtede indtil da, hvad der blev sagt, og jeg gik faktisk ud af møderne meget skræmt. Og jeg må indrømme, at jeg ligesom har undgået den der sidste bog i Bibelen. Fordi indtryk, man får, når man er barn, det har det med, at det sådan spøger senere i livet. Men på et tidspunkt, da jeg var teenager, fik jeg en indskydelse af, at jeg skulle læse Johannes åbenbaring 3:12. Som siger, jeg prøver at læse den for dig her.
3:12. De, der sejrer, vil jeg gøre til søjler i min Guds helligdom, og de skal altid forblive hos Gud. Jeg vedkender mig dem ved at skrive min Guds navn på dem og navnet på min Guds by, det nye Jerusalem, der kommer ned fra himlen fra min Gud, og mit eget nye navn vil jeg også skrive på dem. Der er lidt forskellige oversættelser her. Se, det var noget, min teenagehjerne og mit hjerte kunne bruge til noget. Det lød meget vidunderligt. Det lød trygt. Tænk at få lov til at blive en søjle i Guds helligdom. For søjler, de forbliver jo, hvor de er sat. Og jeg skulle få lov til at få et nyt navn. Det gjorde mig meget glad og forventningsfuld. Så det blev for eftertiden mit yndlingsvers. Jeg læste det mange gange. Bliv en søjle i min Guds helligdom. Men så for nylig, for ikke så længe siden, har jeg igen taget tilløb, igen, til at prøve at forstå, hvad denne bog har af budskab. Hvad dens billedtale betyder, og alle de der skrækindgydende dyr, hvad repræsenterer det egentlig? Og jeg har blandt andet fundet Reimer Wettners bog, som jeg har lige her, Jesus i åbenbaringen. At åbenbaringsbogen var en bog om Jesus, det var aldrig gået op for mig. Så det var ligesom en åbenbaring om åbenbaringen for mig. Hvis du læser versene lige før det her i åbenbaringen 4:8-11. Hvis nu vi begynder lidt længere oppe, for eksempel i vers 2, så står der: Straks kom jeg under åbenbaringens magt, og den himmelske verden så jeg nu en trone, og der sad en person på den. Han strålede som diamanter og rubiner. Hele vejen rundt om ham var der ligesom en regnbue, der lyste som smaragd. Rundt om Guds trone var der 24 andre troner, og der sad 24 medregenter på dem alle. Alle klædt i hvidt og med en gylden sejrskrans på hovedet. Ud fra tronen kom der lynglimt og tordenbrag, og foran tronen var der 7 brændende fakler. Det er Guds 7 ånder. Foran tronen var der også noget ligesom et gennemsigtigt, krystalklart hav. Tæt rundt om Guds trone var der 4 levende væsner, med øjne overalt, både foran og bagpå. Og det første levende væsen lignede en løve, og det andet en okse, og den tredje havde et ansigt som et menneske, og den fjerde lignede en ørn. De 4 væsner havde hver 6 vinger med øjne, både på ydersiden og på indersiden. Dag og nat råbte de uafbrudt: Hellig, hellig, hellig er Herren, den almægtige Gud. Han som var og som er og som kommer. Hver gang de 4 væsener med deres hyldest og tak ærede ham, der sad på tronen, han, som lever i al evighed, bøjede de 24 medregenter sig ned for ham, og de hyldede ham. De tog deres sejrskranse af og lagde dem ned foran ham og råbte: Herre, vores Gud, du er værdig til at få al ære, hyldest og magt, for du har skabt alle ting, og de eksisterer, fordi du ville det. Wow. Jeg ved ikke, hvad du synes om det her, men for mig er det næsten overvældende. Det er overvældende for mit indre syn, i mit indre øje. Der er meget billedtale her, som alt sammen betyder noget. Det med øjnene, vingerne, antallet osv. Men hvis vi skulle sætte bare et ord på det, hvad det drejer sig om alt det her, så tror jeg ordet tilbedelse. Af ordet. At prise og give ære til den almægtige Gud, universets skaber. Faktisk er det, som Wettner skriver her i sin bog, at det er måske et glimt af en almindelig dag.
i himlens lyse sale. På samme tid, så ligger hele den scene, jeg ser, meget langt væk fra realiteterne i mit lille liv, når jeg sidder og læser det i min lille stue nede i daggården. Og så kommer spørgsmålet. Skal jeg, og hvis jeg skal, hvordan tilbeder jeg Jesus, Gud, guddommen, uden ophør i min hverdag? Når jeg læser i evangelierne, hvor Jesus vandrede her på jord sammen med sine disciple, kommunikerede med dem, er det meget mere klart for mig, hvordan det foregik. Det var ligesom mere jordnært. De sad sammen, de gik sammen, vandrede sammen, de spiste og talte sammen, de sejlede sammen ude på Genesarets sø. Disciplen blev igen og igen overrasket, chokeret endda over, hvad Jesus sagde, og ikke mindst, hvad han gjorde lige for øjnene af dem. Det var bestemt ikke hverdagshændelser, de var vidne til. De tumlede med ikke at kunne forstå så mange ting og blev overrasket. Og Jesus, han var tålmodig, men nogle gange, der sukkede han altså lidt over dem. Men han elskede dem på trods af deres menneskelighed. På en eller anden måde, så kan jeg forstå hele det billede der. Men nu, hvor Jesus jo er hos sin far i himlen, som sidder på tronen med lys, glimt og tordenbrag omkring, hvordan kan jeg kunne kommunikere med ham? Hvordan kan jeg komme til at give min pris og ære til ham, som opretholder mit liv i dag? Jeg har tænkt, det kan jeg kun ved bøndens kommunikation. Men hvordan tilbeder man Jesus uden ophør, som de gør i himlen? Skal vi det? Hvordan? Bøn og det at bede er nok en af de mest udfordrede områder i mit liv som kristen. Jeg er faktisk sikker på, at det nok er det for nogle af jer, der sidder og lytter. Jeg læser for eksempel mange forfattere, som tumler med konceptet bøn og skrevet om det. Da jeg var barn, der lærte vi jo, at man knæler ned ved sin seng om aftenen, folder hænderne, lukker øjnene, og så begynder vi at bede. Nok i sådan en lidt anderledes stemme, lidt hviskende. Det gjorde jeg i mange år fremover. Og det går jo også godt, når vi gør det. Det går godt et stykke tid. Man får takket for dagen, man får takket for livet. Man får bedt for dem, som man plejer at bede for. For nævnt nogle problemer, nogle ønsker. Og så lige pludselig, så forsvinder ens tanker ind i noget, der skete i går. Måske noget, man var ved at bede om. Og så forsvinder man et helt andet sted hen. Indtil man mærker, at knæene gør lidt ondt. Og man er blevet ret så træt. Og hovedet er måske sunket helt ned på sengen. Eller ind i en sofapude. Og så sukker man et stille amen. Måske kan du ikke forholde dig til det. Måske har du det helt på plads, det der med bøn. Du har dine stunder og hvad du beder om. Så det lyder ikke genkendeligt for dig, det der lille billede, jeg malede. Men det er altså sket for mig. 1, 2, måske 3 gange. Den svenske forfatter og præst, Magnus Malm, skriver nogle interessante tanker omkring det der med at bede. Han siger, at vi mennesker har en mærkelig evne til at sætte en masse krav op omkring bønnen. Han siger, at vi skal have sådan en bestemt følelse, eller være i en speciel stemning. Vi skal have helst en nogenlunde fejlfrit liv, en dyb åndelighed, en stærk tro.
gerne nogle teologiske kundskaber. Det er også godt. Vi kan godt lide at skabe et specielt miljø, når vi beder, måske med nogle stearinlys, måske et bedetæppe. Og have ro og lang tid. Og mest af alt, en intensiv lyst til at bede. Alle disse krav eller forestillinger er i sig selv ikke forkerte, skriver Malm. Men så siger han, intet af alt det er nødvendigt for at bede. Snarere kan fokuseringen på alle de der omstændigheder, og det kan være en hindring for os, fordi så skal vi jo først få alle kravene opfyldt for at være klar. Og så kan vi ikke lige finde ud af det, eller vi har ikke lige lyst til det, eller vi kan ikke lige få det til. Så skriver han videre om, hvad han mener, at bøn er. Og det har faktisk virkelig sat pris på. Bøn er gensidig nærvær. Guds og mennesket. Og af disse to er sidstnævnte det største problem. Guds nærvær er nemlig konstant, udelt og uundgåeligt. Vores nærvær er derimod en ret sammensat historie. Men ordet nærvær. Nærvær. Jeg kan rigtig godt lide det ord. Guds nærvær er konstant, udelt og uundgåeligt. De tre ord, dem har jeg taget til mig som en dyrebar gave. For ved du hvad? Nærvær er en mangelvare nu til dags. Det er et engelsk ord, som jeg godt kan lide. Scatterbrained. Jeg tror, man kan oversætte ordet med distræt. Der tales meget om, at unge mennesker nu til dags mistrives. De føler sig stressede og angste. Mange unge mennesker føler det. Vi hører det i tv. Hvorfor man? Jeg er et ældre menneske, pensionist. Så hvad ved jeg om livet som ung i dag? Jeg hænger dog rundt med et par stynger af dem. Og én ting ved jeg, og det er, at bliver ens hjerne overinformeret, hvor man skal forholde sig til masser af indtryk, mange krav fra alle sider, mange meninger, om en selv måske, sorterer i, hvad der er sandt og ikke sandt, hver eneste dag, hver eneste time dagen lang. Det skaber stress. Og stress er noget, vi føler. Og specielt unge mennesker, kan det ende i følelser af angst, og dermed mistrivsel. For jeg tror, at unge mennesker er specielt sårbare her. For deres hjerner og følelser er simpelthen ikke klar til at sortere i så store mængder af information. Sortere det i vigtigt og ikke vigtigt, i sandt eller ikke sandt. Så det skabes ro og tryghed. Det er svært. Det er næsten umuligt. Men den ro og tryghed, den har vi alle sammen, specielt unge mennesker, meget brug for. Vores mange skærme, og specielt den lille, som vi bærer rundt med os hele tiden. Vores trang til at kigge på den og tjekke og følge med i alt muligt. Det gør vi voksne også. Det gør, at vi bliver distraheret. Vi bliver distræte. Vi bliver delte. Og derfor ikke nærværende. Selv når vi er sammen. Det er virkeligheden. Det er virkeligheden i vores hverdag i dag. Og det kan og bør vi snakke om noget mere om. Men her, hvor vi taler om bøn, er det egentlig ikke så underligt, at bøn er en svær disciplin. For når vi tænker over det, hvis det at være nærværende og opmærksom kan være en svær ting for os at gøre
i ganske almindelig hverdag i en samtale med et andet menneske, som vi jo kan se og høre og endda røre ved med vores hænder. Hvad sker der så ikke med vores nærvær, når den anden, vi taler til, hverken kan ses eller høres eller røres ved, som det er tilfælde med Gud i himlen? Egentlig er bønnen et mirakel. Et stort mirakel. Det, at universets skaber, som Johannes så siddende på sin spektakulære trone, at det er ham, Gud selv, der er nærværende hos os, til enhver tid, konstant, udelt, uundgåeligt, opmærksomt lyttende. Det er et mirakel. Vi beder, Fader vor, du som er i himlen, langt deroppe, på den store trone med ildfakler og dyr og de ældste, der synger. Og dog, vor far er lige her, fuldstændig nærværende hos mig, hos dig, hvor end du er, i hvilken som helst stilling du måtte være i. Når du går tur i skoven, når du går tur langs med vandet eller ned og går gaden i din by, om du sidder til eksamen, eller du sidder ved lægen, så er Gud der fuldt ud og nærværende hos dig. Og det er lige meget, om du henvender dig til Gud Fader, eller til Jesus, eller til Helligånden. Fordi et, og de hører dig sammen. De er klar til at lede dig i din dagligdag med al deres visdom og omsorg. Det kan give ro og tryghed. Skribenten Philip Yancey skriver meget om det der med at bede. Om hans kamp med den disciplin. Og jeg synes, at det er ret trøstende, at selv sådan en mand som ham, som synes at have så godt fandt om det der med at være en kristen, at han også synes, at det kan være svært. Han skriver, at når bønnen ikke kommer så let til ham, når han ikke sådan lige føler for det, når han ikke er i det humør, så han, siger han til sig selv, og han gør et, det han bestemt sig til. I just turn up, siger han. Jeg kommer bare frem. Tune in. Simpelt og enkelt. Tuning in. Jeg har lyst til at fortælle dig en lille historie om enkelhed. Det er faktisk en historie, som den russiske forfatter Lev Tolstoj fortæller. Om tre munke, der boede på en ø. En dag kommer biskoppen derud for at visitere deres lille kloster. Til sin forfærdelse opdager han, at de mangler selv de mest elementære teologiske kundskaber. De kan ikke engang fader vor. Med stort besvær lykkes det ham at lære dem bønden. Og han indskærper dem ved afskeden, at de i det mindste må holde fast ved den. Den er nået stykke ud på vandet i sin båd. Får han pludselig øje på de tre munke, der kommer løbende på vandet efter ham. Fader, fader, hvordan var det nu, den der bøn, du lærte os? Vi har allerede glemt den gis på de tre stakkede munke, da de kommer op i biskoppens båd. Det lykkedes biskoppene at samle sig og stille et spørgsmål. Jamen, hvordan beder I egentlig? Munkene svarede, vi beder meget enkelt. Vi siger, du er tre, vi er tre. Forbarm dig over os. Biskoppen svarede dem med ordene. Fortsæt med at bede, som I plejer. Enkelhed. En anden forfatter skriver. Bøn kan ikke blive mestret. Bøn betyder altid ydmyghed
ydmyg hengivelse. At bede at være villig til at åbne op uden forsvar. Vær helt blotlagt. Det er ikke at klatre op på bøndens stige. Det er ikke at være i kontrol. Det er ikke at sige de helt rigtige sætninger. Det er kun ydmyghed og håb. Jesus påpeger det selv, da han nævner synderen, der står lige inden for døren i templet og får fremstammet, Gud, vær mig arme synder nådig. Jesus siger, han gik hjem retfærdiggjort. Hjertet i bønden, i samtalen med vor Gud, vor far i himlen, vor skaber. Hjertet i den bøn er villighed til at lære, vokse, til at blive vejledt og til at blive forandret. Så måske er bøn en indstilling. Gud er altid nær. Han modtager din tak og din pris. Han modtager dine bekymringer, dine ønsker, dine sukke, når livet bare løber fuldstændig løs for dig. Og det er uanset, hvor du er, eller hvornår du henvender dig. Så send dine bønner op gennem hele dagen. Vend dig til at huske, at han er der, lige ved din side, altid, med udelt nærvær. Og jeg har tænkt på noget. Ligesom vi er blevet vant til at kigge på vores mobiltelefoner tit og ofte. Man kan jo næsten ikke lade være. Det blev en vane. En trang. Så kan vi ganske sikkert også blive vant til at tune ind vores tanker til universets skaber. Tit og ofte. Så til sidst vil det bare, vi kan simpelthen ikke lade være. Det blev en vane. En trang. Han er der jo. Altid online for dig. Sådan tror jeg, tilbeder vi Jesus uden ophør. Og en dag skal vi slutte os til den skare, der står ved det, som Johannes beskriver som et mægtigt, krystalklart hav. Og der skal vi prise og ære guddommen på behørlig vis. Amen. Lad os bede. Tak, Jesus, Gud, Helligånden. Tak, fordi at du er konstant i vores nærvær. Tak, fordi at du aldrig glemmer os, at du har os alt fid for øje. Jeg beder, at du vil hjælpe os til at sende vores bønner op til dig. Ha' en konstant kommunikation med dig, sådan at vi kan føle os trygge, at vi kan have ro i vores sind, også når verden er fuld af tumult, og vores egne liv nogle gange løber løbsk. Jeg beder for alle, som lytter, også for dem, der ikke lytter, at du vil give os ro i sindet, og hjælpe os til at opleve den vane og tale til dig dagen lang. Tak, Jesus, for at du er der og altid er nær. Amen. Tak til Johan for en inspirerende og spændende prædiken. Altid dejligt at høre nogle tanker om nogle af disse vers i Bibelen, som er lidt underfundige og lidt specielle, som vi måske ikke læser så tit. Vi skal lytte til en sang nu. Min Jesus, lad mit hjerte få. Men jeg håber, at du vil nyde den som næste punkt på programmet. Thank you.
til jer, der lavede musik for os i dag, og tak for en dejlig prædiken. Det har været godt at holde webkirke sammen i dag, og jeg vil minde om, at vi også har dagens bibelord, som man kan lytte til på den samme kanal på daglig basis. Næste sabbat, der vil det være Flemming Pedersen, der taler over emnet, hvordan opleves Guds frelse. Det er et spændende emne, som de også vil bringe op i den rundbords samtale, der følger efter. Og jeg vil også minde om, at vi har en e-mailtjeneste, hvor man kan sende beskeder til kontakt@webkirke.dk, hvis man har med tanker, eller man har ønsker om forbøn eller andet. Og nu vil jeg give tiden videre til dem, der skal stå for dagens rundbords samtale. Tak skal I have. Velkommen til en gang kirkekaffe her på Webkirke. Vi har en tekst for os i åbenbaringsbog. Det er jo åbenbaringsbog, Johannes åbenbaring, som vi koncentrerer os om denne måned eller denne tid på Webkirke. Og jeg er simpelthen overlykkelig over at have dig, Michael, med i dag. Tak. Vi har jo sittet her før, men jeg synes, det er godt, du er her sammen med mig, fordi ellers ville det ikke blive fuldt så rart at have en samtale. vi befinder os jo i åbenbaringsbog, og denne gang så er vi i det fjerde kapitel. Vi har kommet så lige sådan lidt ind i Johannes åbenbaring. Mm. Og jeg kan huske, sidst vi talte sammen om det, så var det sådan lidt indledningsvis i åbenbaringsbog. Nu er vi sådan lige kommet lidt på glid i tema, og nu bliver det bare mega vanskeligt, synes jeg. Altså, fordi nu har jo fuldstændig sluppet jordforbindelsen i det, vi læser nu. Kan ikke du læse lidt? Skal vi ikke få lige sådan... Jo. Så vi får i hvert fald høre, hvad det handler om, egentlig. Ja, vi får altså, nu har vi jo haft lidt under på gudstjenester, så kør på, så får vi lidt... De fire væsner havde hver seks vinger, fulde af øjne hele vejen rundt og på indersiden, og de siger uden ophør dag og nat, hellig, hellig, hellig er Herren, Gud den almægtige, han som var og som er og som kommer. Og når de fire væsner giver pris og ære og tak til ham, der sidder på tronen og som lever i evighedernes evigheder, falder de 24 ældste ned for ham, der sidder på tronen, og de tilbeder ham, som lever i evighedernes evigheder, og de lægger deres kroner ned for tronen og siger, vældig er du, vor Herre og Gud, til at få pris og ære og magt, for du har skabt alle ting, at din vilje blev de til og blev skabt. Ja, altså nu har jeg et kæmpe problem, synes jeg, Michael, fordi jeg synes det virker fuldstændig kedeligt. Altså, du må da indrømme, at vi starter med noget ret, altså et fantastisk billede. Altså, ja, der er fire væsner. Altså, ja. der er nogle væsner med vinger. Altså, vi ved jo, at engler, de har jo vinger, de kan fly og så videre. Men de her væsner, det er ja, okay. Det bliver meget overnaturligt, og kan man sige. Og så har de, det står, de har øjne hele vejen rundt og på indersiden. Ja. Ja, nej, altså. Kom igen nu, altså. Ja. Altså tror du Johannes så det her? Altså tror du han så et billede der? Det,
nogle væsner, som havde vinger og som havde øjne rundt det. Det var jo en bizart syn, han havde. Altså jeg tænker, at det, som han har set, er jo sandsynligvis så meget anderledes, end det, han nogensinde har set i den fysiske verden. Så jeg tror, at han på mange måder er begrænset i sit sprog, når han beskriver det, fordi at det er så overvældende på mange måder. Det han ser, det er så anderledes, det er så meget større. Man må sige det. Altså, hvis det var noget, han selv havde fundet på, så var det i hvert fald en voldsom god fantasi, han havde. Ja, men så, altså, og hvad er det, de foretager sig, de her? De spiser ikke og drikker og snakker med andre og så videre. Nej, de uden ophør, så siger de hellige Herren, Gud den Almægtige. Mm. Altså, hvad er det, vi har gang i her egentlig? Altså, hvad er det egentlig, er det nu, jeg kan forstå eller bruge til noget som helst? Men så står det jo, fordi man identificerer jo hvem, altså Gud Herren Almægtig, han som var, som er og som kommer, og det er jo nu, som vi har læst før, altså i åbenbaringsbogen. Det er jo et gennemgående tema, som kommer både nu og som var tidligere, og som også kommer sidst i bogen. Ja. Men lad mig bare provokere dig lidt, uden at tage det op eller ned. Ja. Jo, kom igen. Går du... Ikke for at sige, at det her det er på det plan, men er du fodboldfan? Overhovedet ikke. Overhovedet ikke? Okay. Nej. Er du fan af noget som helst andet? Altså, er du... Desværre ikke fodbold og sport, og det er ikke min boldgade. Nej. Min boldgade. Okay. Ja. Men du kender nogen, som, som går op i det? Ja, jeg har en kone, som er meget ivrig. Ja. Ikke fodbold, men ja. Og det er hele tiden. Ja, altså... Der er nogen, der går op i noget. Ja. Et spil, en konkurrence, nogle personer. Ja. Og det er jo ikke noget, de gør på deltid. Nej. Altså, det kan godt være, at de kun ser en kamp, eller to, eller fem om ugen. Måske to med deres eget hold, og så nogle andre kampe for at se, hvordan det sker. Mm. Men de er jo fuldtids fodboldfans af det hold, som de nu er med. Eller nogen er i hvert fald. Ja. Og det er jo bare sådan noget, altså ikke for at sige bare noget, men det er jo en menneskelig ting, en konkurrence, som vi har imellem os, og nogle oplevelser, vi giver hinanden, og sætter en konkurrence i gang. Ja. Her der har vi nogle væsener, som er fuldtidstilhængere af ikke bare en fodboldkamp, nej, men er universets skaber og universets hersker. Ja. Altså, og det er ikke noget, de bare er på deltid. De følger med i, hvad der sker hele tiden, og de er så fascineret af Gud, at de ikke kan lade være med at sige tak og lovprise ham. Altså, det er jo, mere end bare at være fan. Men jeg synes, at de her billeder, som kommer frem her, det er jo sådan... Det er jo sådan, er det nødvendigt? Altså, det siger jo ikke mig noget egentlig, ligesom sådan, de her billeder. Det er ikke noget, jeg bruger til daglig, de her billeder. Men så kommer der sådan nogle shot, sådan nogle ind imellem her, nogle sætninger, hvad de egentlig siger, han som er, og som var, og som kommer, og hvad de gør disse. Og det hele billedsproget, det er jo baseret på en anden form for tilbedelse. Altså, vi tænker, når det blev skrevet her, så var det jo romerige, og det var det der romerske hersker. Ja, hvor ting har en begyndelse og en slutning. Ja, men jeg tænker på det der med, når du tilbeder en hersker i den tiden, hvordan udførte du dette? Mm. Du bøjde ned faktisk med kappen. Mm. Du lader dig ned, du lader måske et sværd ned foran dig. Det var noget helt masse symbolik, som ikke vi har i dag, egentlig. Mm. Så der var en anden ærefrygt. Og måske til tider tvungen, altså at når kongen kom eller kejseren kom, jamen så var du så skulle du vise ære og respekt. Her der ser det ud som om det er en frivillig ære og respekt der bliver givet, at de mener at Gud er værdig til den tilbedelse og den ære, hvor at hvis vi nu tog nogle af de jordiske riger, der var på det her tidspunkt, jamen der var det måske knap så frivilligt. Altså, og herskeren var måske ikke nødvendigvis
værdig til den tilbedelse, men han påtvang den og tvang den ud over sine undersåtter eller sine sine borgere. Mm. Ja, altså, jeg tænker bare på, hvad er det egentlig, jeg får ud af en sådan bibeltekst som det her? Mm. Hvad er det, jeg fester mig ved? Hvad er det som, hvad får vi egentlig at vide her? Altså uden at gå i detaljer, hvad betyder de øjne? Mm. Altså, det kan man jo så spekulere på, og jeg ved ikke, om jeg vil feste lige til nogen som helst i denne verden, som er påståelig og siger, jeg ved nøjagtigt, hvad det betyder. Fordi altså, det er mange mystiske ting, kan man sige i åbenbaringsbogen. Men hvis man nu siger, de ting vi får at vide, det er, at der er en Gud, en almægtig Gud. Mm. Der er en almægtig Gud. Mm. Og han er værdig pris og ære. Mm. Og han lever i evighedens evighed. Han er bare altid til. Mm. Altså, du får vide nogle ting her, som jeg synes, det kan man da trække ud og sige, det er noget, som jeg kan forholde mig til i dag. Mm. Når jeg er en kristen, så tror jeg på en Gud, som altid er til. Mm. Eller hvad? Hvad får du ud af en sådan? Altså, det er i hvert fald det er det, som den bibelske fortælling beskriver. Du nikker enig, eller hvad? Altså, jeg har svært ved at forstå det. Altså, ja, okay. Altså jeg har svært ved at forstå en evighed tilbage. Ja. Altså, det er lidt svært. Det er lidt lettere at forstå den fremadrettet. Ja. Altså, at der er noget, der altid fortsætter, men at der er noget, der altid har været. Hvad var der inden det var? Altså, det er lidt sværere. Ja. Men det er jo bare sådan en teoretisk ting, og det er jo ubegribeligt på en eller anden måde, eller uforståeligt i vores mennesketegn. Vi er vant til, at vi lever 70-80 år, og så dør vi, og så kommer der noget bagefter, og så holder tingene op med at eksistere. Mm. Mm. Men her, der er en, som altid har eksisteret, og altid vil eksistere, men som også er værdig til at blive tilbedt. Altså, når vi snakkede om fodbold og andre ting før, kan vi sige, er der nogen af vores politikere, eller ledere, eller idoler, som er værdige til den tilbedelse, som de får. Altså, måske er der nogle fans, der synes, de altid er udødelige. Kommer mange mål, det skår. Ja, og hvad så, hvis de ikke gør det i 5-10 kampe i træk? Ja, ja. Ikke? Altså, er de så værdige længere? Altså, eller skal de til at leve op til en værdighed igen? Lige sådan med vores politikere og ledere. Altså, og det står jo relief til, altså, hvad han siger her nu. Altså, at Gud er værdig. Mm. Altså, Jesus er værdig. Det handler om, hvad er det for en... Hvorfor er det for en værdi, eller nogle værdier, som Gud har, som gør, at han er værdig til at blive tilbedt, og ikke bare under tvang, men han faktisk... er værdig. Altså, har vi et bedre ord for det, at han har fortjent det, at hans godhed og kærlighed er at som konge, så er han ikke bare en hersker. Er du værdig til at være statsminister? Altså, er du værdig til at have et embede? Ja, er nogen, du værdig til det? Altså, det er jo din kompetence, det jeg snart taler om, kan man sige. Så Guds kompetence, og altså, kan du, Michael, kan du se evangeliet i det her? Altså, kan du overhovedet se noget af det, vi forstår med det kristne evangelium? Jeg kan i hvert fald se, at Johannes, han beskriver en Gud. Her får vi jo ikke, hvorfor han er værdig. Vi får bare vide, at han er det. Men det er interessant, fordi hvis ikke du får at vide det her, hvor får du så det at vide? Der er jo en historie både før og efter. Så du siger, at vi kan ikke bare lige læse den tekst? Nej. Nej, og vi har ikke tid til at læse mere i dag. Men vi er nødt til at have nogle evangelier med, hvor hvad gjorde Jesus, mens han var her, og hvad han lover i fremtiden? Jeg synes, jeg husker fra åbenbaringsbog, og så det spørgsmål, hvem er værdig? Mm. Der er noget med en bogrull og så videre, hvem er værdig? Og det står der jo her faktisk, at værdig er du. Mm. Og hvorfor? Jo, du har skabt alle ting. Mm. Og af din vilje blev det til at blive skabt. Mm. Der kommer pludselig sådan skaberkraften ind i det. Altså, nu ved vi jo, at
Jorden kom jo til med et Big Bang og en amøbe i havet, og jeg ved ikke hvad, der er jo så utrolig mange teorier om dette. Mm. Altså, men her, det her står jo relief til dette. Altså, og bestemt. Og er en, der har kraften til at skabe noget ud af intet. Mm. Og som vi så hører i det, vi snakkede om for nogle gange siden, som er god og kærlig, bliver her sagt som værdig, fordi at han har de evner og den kraft. Mm, mm. Vi kan sagtens finde på alle mulige ting, som vi kan skabe selv, men han har ligesom skabt det hele. Ja, altså din kone bager kage, og gør hun ikke det? Mm. Af og til? Ja, men hun har nogle ingredienser til at gøre det med. Ja, men hvis hun nu bager en kage, ja. Så... Jamen, Michael, tager du et stykke først? Du siger til din kone, jamen spis du, du er værdig til at tage, for du har lavet kagen. Du har skabt den. Du har skabt den her kage, altså du må være, altså her har vi himlens Gud, som, hvor det står, han har skabt alt. Mm. Og ikke bare sådan, at det bare pludselig sådan, bum, og så var det tilfældigt. Nej, men der står, helt sidste sætning, hvad står der i Bibelen hos dig? Sidste sætning i det. Hvad står der i 11. kapitel, 11. vers? Den helt sidste sætning i 11. vers der. Og af din vilje? Ja. Ja. Af din vilje blev det til at blive skabt. Mm. Og det er der noget, jeg kan være glad over. Det fortæller os i hvert fald, at der er en mening med det, der er skabt. Altså nogle gange skabt. Kan det godt blive lidt meningsløst, at vi bliver født, og vi lever en periode, og så dør vi igen, og så er der ikke mere. Men her der er en vilje bag, der er en mening bag, ja. og det giver en Gud, som er værdig til noget i hvert fald. Så det var Guds vilje, at du blev skabt, Michael. Mm. Altså, ja. Som menneske. Du er et menneske, og det er Guds skaberværk. Du er en del af Guds skaberværk. Ja, det er du også. Ja, okay. Ja. Men altså, det er jo der noget, som igen giver en slags selvtillid, selvværd, egentlig. Altså, du kan sige, der kan man sige, Bibelen, hvis ikke du forstår noget andet i åbenbaringsbog, jamen altså, det er da fantastisk, at der er en Gud her, som siger, jeg skaber dit liv. Mm. Og jeg ønsker dig. Mm. Der er en vilje, en tanke, en mening og en plan. Mm. Så igen synes jeg... Og her at, mener han også det om, det er jo igen. Ja, ja, vi har det jo tilbage fra andre steder. Men ikke? Jeg synes bare, at hvis man siger, åbenbaringsbog, det forstår jeg ikke noget. Altså det er fuldstændig vold og pyk for mig, for alle de billeder og alt det der galleri, som er. Men okay, hvis vi nu tager bare de enkle ting, som kommer frem her... Mm. Er det ikke det, vi egentlig måske kan hjælpe os lidt til med, at vi ligesom fester os med det? Der er i hvert fald nogle meget positive og gode beskrivelser af Gud her. Ja, egentlig. Og hvis vi så kobler dem sammen med noget af det, hvis man hører det sidste uge eller forrige uge, hvor man ser de her breve til menighederne, der er der jo en Gud, som ikke bare er stor og fantastisk, men som også kender den enkelte. Ja. Jeg synes jo, det er vildt fantastisk at tænke på, at... det her budskab, det er jo ikke bare dette galleri og alle de symboler og de mærkelige ting i åbenbaringsbogen, men faktisk så er det noget, jeg kan bruge, fordi det er meget positivt. Mm. Det står, at de blev, altså vi mennesker og alt, som er i denne verden, blev til ved din vilje, og de blev til og blev skabt med din vilje. Det vil sige, at jeg er ønsket, du er ønsket, så længe vi er et menneske, og så længe vi har en verden med træer og fugler og blomster, altså alle de ting, står det her, det er til, fordi nogen har ønsket det. Mm. Og det må da være meget positivt, egentlig. Der er en mening bag. Ja. Der er en vilje bag. Ja, ja. Så kan man sige, jamen alle de der forskellige symboler, alt det med dommedag og alt det, altså nu skal vi jo bygge os op lidt, indtil vi kommer til det med dommedag og alt det andet der. Men altså, nej, åbenbaringsbog er fantastisk positiv. Mm. Og det er evangeliet igen og igen og igen og igen hele vejen.
Og fokus er hele tiden på den person, synes jeg, som er værdigt, altså Jesus Kristus. Og som ikke bare er stor, men som også kender os. Ja. Altså, hvis vi går tilbage til det, der var sidste gang. Ja. Det her med, at han kender os, han kender vores situation, og hvor vi kæmper, og hvor vi har problemer. Ja, ja, ja. Nu skal vi ikke bare sidde her og tale sammen, uden at du er med i billedet derude. Og jeg vil jo anbefale, at du kommer med og kommer på banen og læser det for dig selv. Vi er ikke sat i søvn for at have en teologisk debat og udladning for dig. Vi vil gerne bare stimulere dig til selv at undersøge tingene, og så måske se det med nogle nye briller, eller måske ikke dykke så ned i alle de detaljer og voldsomme billeder, men måske spørge dig selv, hvad er det vigtige her? Hvordan kan jeg få et billede af Gud her? Hvordan kan jeg se Kristus? Hvordan kan jeg se evangeliet? Hvordan kan jeg se det, som taler til mig i dag i 2023? Og det vil jeg anbefale og udfordre dig på. Og du kan jo se med, vi mødes næste gang på Aftenkirke på hver fredag, og så er vi jo selvfølgelig tilbage med gudstjeneste på Webkirke her kl. 11 hver eneste lørdag, og så har vi jo en omgang kirkekaffe igen, den lille afdeling efter en gudstjeneste, hvor vi har en samtale omkring en bibeltekst. Så indtil vi ses næste gang, så ønsker jeg dig alt godt. Vi ses på genstyr.